Skæring mellem to plan. Når man skærer to plan med hinanden, et sort og et blåt plan herover, jamen så er det jo ikke et punkt, man rammer hinanden i. Det er en linje. Og jeg har tegnet den her røde linje som skæringslinjen. Og den her skæringslinje kan man altså godt finde parameterfremstillingen for. Det vil vi prøve at gøre uden hjælpemidler. Jeg har to plan, altså den blå og den sorte plan herover, og de har begge to nogle ligninger, jeg har skrevet op her. Det første, jeg er interesseret i, når jeg skal skrive en parameterfremstilling op, det er jo en retningsvektor for den røde linje, som altså er skæringslinjen. Jeg har kun de her to plans normalvektorer, men hvis jeg tegner ud, det er lidt svært, men jeg vil prøve at tegne de her to normalvektorer. Der ligger en, og så ligger der en her også. Og stritter ud. De to normalvektorer, der stritter ud fra de to plan, kan man jo krydse. Lad mig prøve først at skrive normalvektorerne op. Jeg har altså normalvektor A, og jeg foreslår, at den kan krydse med normalvektoren for B. Og det betyder, at man altså skal finde normalvektoren her for alfa-planet først, og den må være minus 5, minus 3 og 2. Og den skal altså krydses med normalvektoren for beta-planet, og læg nu mærke til, at der er ikke noget y her, så den hedder altså 4,0,2. Og nu har jeg været flink og lavet et lille mellemrum her, men det er jo ikke alle, der er så flinke i en opgave for eksempel, så pas på og lige kigge efter, at der skal altså stå 4, og så 0, og så 2 hen for normalvektoren for beta-planet. Nu foreslår jeg jo, at vi skal krydse de her to. Jo, jeg er på udkig efter en retningsvektor til den røde linje, men forestil jer de to vektorer, der udspændes, eller det plan, der udspændes af de her to normalvektorer. Det plan, der udspændes af de to normalvektorer, jamen de står jo vinkelret på den røde linje. Så når jeg har to vektorer, der udspænder et plan her, og jeg krydser dem, så finder jeg netop normalvektoren til det her plan. Og den normalvektor, jamen det er jo netop retningsvektoren for den røde linje. Så jeg prøver. Når jeg krydser sådan to, så er det jo noget, man gør på sin lommeregner. Men jeg kan huske, at først skal jeg krydse 2 og 3 koordinaten her. Så minus 3 gange 2, det giver minus 6, og så står der 0 der, så det giver kun minus 6. Og den næste, den hedder vist 3 skal krydses med 1. Og det vil sige 2 gange 4, det er 8. Minus minus, det giver altså plus, så det vil give 8 plus 10, det må give 18. Og den sidste, der skal krydses, det er jo så bare 1 og 2. Og det vil sige, her står der minus 5 gange 0, det giver 0. Og så minus minus 3 gange 4, og det giver 12. Den her kan jeg straks se, at der er en fællesnævner, der hedder 6 her. Så jeg skriver den hurtigt lige om til minus 1. Og den her går 3 gange, og der går 6 2 gange op. Nu har jeg altså den her normalvektor til de to plan her. Og jeg påstår altså, at det her altså er retningsvektoren for den røde linje. Så jeg tillader mig lige at skrive retningsvektoren for linjen L. Og jeg kan jo kalde den der linjen L, den der røde linje. Og den må så altså være minus 1, 3 og 2. Nu mangler jeg kun at finde et tilfældigt punkt på linjen L for at kunne opskrive parameterfremstillingen. Linjen L ligger jo også i planet alfa og beta, altså den blå og den sorte plan. Nu får jeg den gode idé at sætte x lig med 0. Jeg kunne lige så godt have valgt at sætte y lig med 0 eller z lig med 0. Men ved at sætte x lig med 0, så kan jeg find ud af et tilfældigt punkt på den røde linje. Og jeg kan altså skrive de her to ligninger op, hvor x er lig med 0.
Nu har jeg to ligninger med to ubekendte. Og nu kan jeg så faktisk løse, hvad bliver min y-værdi til at starte med. Jeg kan trække de to ligninger fra hinanden, så jeg får altså minus 3y, og de der to trækkes fra hinanden, så de går ud med hinanden, og det her det må give minus 2. Og så får jeg her, at y er lige med, det må give minus 2 tredjedel. Nu mangler jeg bare at finde ud af, hvad z er, og det kan jeg jo finde ud af hernede, fordi z kan jo løses ved at isolere her, det må give minus 3 halve. Så nu har jeg altså en værdi for y og z, når x er lig med 0. Og det her punkt, jeg har fundet her, opfylder altså både de her to, og må altså ligge på den her røde linje L. Så nu kan jeg skrive min parameterfremstilling op for linjen L. Mit punkt må hedde x lige med 0, og så hedde y, den hedde minus 2 tredjedel, og den her, den hedde minus 3 halve, plus, og så skulle jeg have min retningsvektor, og den fik jeg heroverfra, nej, den skrev jeg der, minus 1, 3 og 2. Så det her må altså være parameterfremstillingen for den røde linje.